det, som vi har kigget rigtig meget på, det er trygheden i vores børns opvækst. Og så prisen selvfølgelig. Det spiller en væsentlig rolle. Og det er meget billigere herude. Grundpriserne herude, de er hernede, hvor vi ser nu, der ligger de fra 150 til 250.000. Jeg er jo født og opvokset i Aarhus, og jeg vil sige, at jeg har jo gået i skole inde midt i Aarhus by, og byen har bare aldrig rigtig tiltalt mig, fordi jeg siger, at der er et vis form for liv i en by, ja, men det er på overfladen, og det er meget overfladisk liv, der er. Altså der har man ikke den der, man bare går ind og snakker til naboen, eller hvis man lige pludselig støder på dem, og så siger, jamen, hvad går du og laver nu? Eller man bare lige går over til dem, bare for at få en snak, og for at finde ud af, hvad går de og laver for tiden, eller hvad det er, at man er engageret i lige nu, eller bare hvad der rører sig. Jamen jeg tror, at grunden til, at der er så mange, der kommer ud og føler sig velkommen, det er den måde, de bliver modtaget på herude, og derved arrangerer de sig simpelthen i det lokale frivillige arbejde. Når vi skal have en ny legeplads op og stå ved børnehaven, fordi at der er ikke flere penge i kommunekassen, så hjælper vi hinanden alle sammen herude. Skolens børn, de har bygget sådan nogle mosaikker op derude, og der var det, altså vores lokale murer var med til at støbe nogle figurer, vi kunne få lov at bygge udenom, og vi havde en anden maler herude, der sponsorerede noget maling, og altså det var ikke alene skolen, det var også alt, hvad vi andre forældre kunne være med til at bidrage med og skaffe ind til. Og lige netop det der, igen ligesom med multibanen, vi nu indviger her, at man kan bygge noget op sammen til glæde for både voksne og børn, jamen det er en rigtig god ting.